Velkommen til. Jeg var rigtig glad for, at du sagde ja. Du må have absurd travlt, kunne jeg forestille mig. Jeg kan sagtens få tiden til at gå. Og har store tandhjul og agendaer, du skubber på i mange forskellige retninger. Det kunne være, du selv skulle bare sige, bare sådan toppen af isbjerget, hvad det er, du beskæftiger dig mest med lige i øjeblikket. Jamen altså, jeg plejer at sige, Søren, at når man bliver lige så gammel som jeg er, så har du også en meget lang CV, så det imponerer ikke så meget. Men det jeg kalder mig selv, egentlig er Earth System Scientist, og der er mange, der... Det er jo det egentlig lidt synd, fordi når folk prøver at præsentere mig, så hakker de sig igennem biologisk oceanograf, og ingen ved, hvad det er, men det er det, jeg er uddannet som. Men det, der interesserer mig mest, er faktisk... den her interaktion mellem biologi, fysik, kemi og mennesker, og hvordan det til sammen, altså får den her jord til, eller miljøet på jorden til at være det, det er, og danne de levevilkår, som vi har her. Vi er jo vant til i hele vores uddannelsessystem, og den måde, vi lærer ting på. Vi lærer om ting, og vi lærer ikke om interaktioner imellem dem. Præcis. Men det er det, der er vigtigt. Du griber hele baduljen og kigger på tværs af alt. Jamen altså, jeg er sammen med en masse andre mennesker internationalt. De sidste 30 år har vi faktisk udviklet en helt ny, altså et helt ny videnskabeligt domæn, vil jeg kalde det. Det hedder Earth System Science, som handler om de interaktioner. Ja. Det er rigtig spændende. Nogle gange, når jeg har hørt dig tale, så kan du matematikken på sådan en global plan, der sådan er tværdisciplinært. Så hvor er din rejse ind i hele det her felt, og hvordan kom du så op i den der helikopter? Jeg vil egentlig gerne starte den rejse, før jeg bliver havbiolog, fordi det var absolut ikke givet, at jeg skulle være havbiolog. Jeg kommer fra et lille bysamfund, altså kystsamfund, der lever af fiskeri, og jeg har altid elsket at være på i nærheden af eller i havet. Og faktisk har min oldefar og min tipoldefædre var alle sammen skibskaptajner, så det er altså, jeg tror måske, at det ligger i blodet et eller andet sted, så ingen tvivl om, min fremtidige karriere, det skulle have med havet at gøre. Men husk, jeg var ved at læse i 70'erne, og det er der, hvor Law of the Sea, altså UNCLOS, altså blev udviklet. Så det der med rettighed til at bruge havets ressourcer, det interesserede mig også. Og jeg lavede et double major, som det så hedder, da jeg læste på Harvard. Det vil sige, jeg læste både biologi, så jeg kunne gå videre af den videnskabelige vej, men jeg læste også, så jeg kunne gå videre af juravej. Men jeg forfølgte den her biologi i veje og fik mit Ph.D. og var helt, helt forelsket i de her små planter i havet. Ja. Og det, der fik mig til at få øje på dem, var helt, da jeg startede på universitetet, så var der faktisk en algeopblomstring, der hvor jeg kom fra, som ramt økonomisk det samfund, jeg kommer fra. Så jeg var meget interesseret i, hvad er det her for noget? Og da jeg dykkede ned i det, så blev jeg helt væk i de der små planter. Kan man måske ligesom sidenote sige, at der, du må korrekse mig, men der er mere plantemateriale under havets overflade end over havets overflade, har jeg hørt flere. Der er i hvert fald stykke at sige. Der er i hvert fald mindst lige så meget planteaktivitet, men der er ikke så meget plantemateriel, fordi, altså hvis du tænker over det, når vi kigger ud af det her vindue her, siger hende med højdeskræk, men når man kigger ud her, det natur, som vi siger, det er altså træer. Og hvorfor er et træ så stort, som det er? Det er fordi, den skal altså få vand, og vandet er helt ned i mørket der, så den suger vand, men så skal den altså transportere det vand op til fabrikken. Og jo højere fabrikken er, jo større sandsynlighed for, at andre ikke fanger det lys, som det gerne vil have. Ja. Så det er især... Det, altså, men du har sikkert ikke ligget vågen og tænkt over det om natten, men hvis du har en plant i havet, adgang til vand er faktisk ikke noget problem. Og hvis du var lige så stort som et træ, så ville du synke hurtigt væk fra lyset. Selvfølgelig. Så derfor er planterne i havet, okay, der er lige tang ved kanterne, men altså hovedparten
over 95% af den planteaktivitet, du har i havet, den finder sted hos nogle planter, der er så små, du ikke engang kan se dem med det blotte øje. Så du har mindst lige så meget planteaktivitet, måske endda mere, altså fotosyntese, men du har meget mindre biomasse, altså plantemateriale i havet. Det er fantastisk til at beskrive det. Jamen altså, det er altid et spørgsmål om stocks and flows, altså hvor meget er fanget og sidder fast i et givende, hvor meget kulstof, altså. Men et meget godt billede, at planterne i havet bliver tunge og falder til bund, så de måske også, fordi de har adgang til vand, så er de mindre aggressive på at komme op efter sollyset. Jamen altså, det er faktisk rigtigt. Altså, mange af de der små planter i havet. Jeg tror helt den idé, at vi går rundt på, altså jeg tror, at alt liv kan opdeles i planter og dyr. Sådan virker det ikke i havet. Jeg tror, det er en tilpasning til livet på landjorden. Fordi i havet, der er rigtig mange af de her organismer, som vi kalder planter, fordi de har grønkorn, som også kan opføre sig som dyr. Altså, de kan fange og spise andre organismer. De kan... Men bottom line, det må være, at carbonbindingspotentialet i havet, det må da have en enorm... Det har, en fantastisk potentiel, men i modsætning til landjorden, hvor vi gemmer det i træer og siger, uha, nu har altså træer i går, fordi de fanger op. Så i havet, de fanges ikke det i selve planterne. Den måde, som havet kan lære det på, holde fast i det på, er, når planterne synker til bund, så kommer ned under det, vi kalder for den permanent termoklin. Det vil sige ned i det kolde bundvand, så det ikke bliver blandet op til overfladen. Hvis vi så bevæger os op over havets overflade og op i det lidt større billede, hvordan endte du så med at flytte fokus til et mere sådan planetarisk billede eller holistisk billede? Altså det var faktisk, det jeg arbejdede sammen med nogle andre i den her komité. Vi skulle lave en syntesebog, der handlede om alle de forskellige delprojekter, som vi havde i den her program. Og mens vi var i gang med det, så kom der nogle ret spændende forskning frem fra en fransk-russisk forskerhold, der var i Antarktis, som tog en iskern op og kunne gå 480.000 år tilbage i tiden. Og egentlig analysere den gas, hvor meget CO2 og andre drivhusgasser havde du i boblerne i is, og kunne sammenligne det med temperaturen, fordi der er også nogle proxyer i de her iskerne, så du kan se, hvad temperaturen var der. Og så kunne man se, at der var simpelthen en lineær sammenhæng mellem jordens temperatur og drivhusgaskoncentration over de sidste 480.000 år. Nu kan man gå meget længere tilbage. Men i 1999, da det her kom frem, så alt dem, der beskæftigede sig med det her med jorden og hvordan det fungerer, det var noget, der ramte lige i solarplexus. Fordi altså, nu var der ingen tvivl. Altså, der var helt klart, altså det her ændring i drivhusgas, som vi laver i atmosfæren, det vil være forbundet med en opvarmning af jorden. Og det tror jeg fik alle til at sætte sig op og kigge en ekstra gang. Og så pludselig gik det op for mig, at alt det kulstof i havet, som jeg egentlig ikke havde beskæftiget mig eller overhovedet med, det var faktisk en nøgle til hele klimaudviklingen på jorden. Fordi når man går fra en isalder til en ikke-isalder, så trækkes det cirka 80, eller en mængde, 80 ppm, men en mængde CO2 ud af atmosfæren. Og så kommer det ud, altså når du går til en varmere klima. Og det eneste sted i hele jordkloden, hvis man går op i helikopter og kigger på det, hvor du har så meget CO2, der er labil og kan flytte rundt, det er i havet. Så havet måtte være nøglen til klima. Forandringer. Der er selvfølgelig både fysiske og kemiske altså processer i havet, som er vigtige her. Men de kan ikke beskrive det alene. Så er, så er der kun biologien tilbage, og bing, så var mine bitte planter midt i det. Ja. Og det er det, der så fører frem til det, du var inde på tidligere, Earth System Science, som er et relativt nyt begreb. Det har udviklet sig egentlig over de sidste 30 år, vil jeg sige. Og er det sådan svaret på, hvordan vi skal arbejde sammen om de forskellige komplekse silosystemer?
men jeg tror på mange måder, vi begynder at indse, hvor vigtigt det er at kigge på interaktioner frem for bare genstand. Altså, altså det er ikke sådan set opfundet ved Earth System Science. Altså oprindeligt, altså for mange hundrede år siden, en læge, som behandlede dig for noget i din fod, vil ikke bekymre sig om det, der sker i dit hoved eller din mave. Men nu er vi godt klar over, at din tarmflora har enorm betydning for din psyke og din immunforsvar og sikkert mange andre ting. Så altså, jeg tror, at vi begynder at forstå vores eller lægevidenskab i et stykke tid, er begyndt at kigge på vores krop som et system. Vi er stadig ikke helt derud, hvor man egentlig nok burde være, men vi forstår vores krop, og det er sådan set det samme nu, når vi kigger på jorden. Vi har troet, at hvis vi kunne forstå alle detaljer, eller udrede alle detaljer inden for geologikassen og fysikkassen og matematikkassen og økonomikassen. Hvis vi puttede alle de detaljer ned i en gryde og rørte dem op, så ville vi forstå, hvordan jorden fungerer. Og det gør vi jo ikke. Det er interaktioner, der er vigtige. Og interessant nok, de der verdensmål, som kom i 2015. Alle folk kigger på de 17 mål der og tror, at det er de enkelte mål, der er vigtige. Men egentlig vidste vi, at vi havde udfordringer inden for alle de kasser længe inden 2015. Så det, der er interessant med verdensmålene, er ikke de enkelte kasser, men at de er bragt ind i en enkelt ram. Ja. Og det betyder, at det er interaktioner imellem dem, som er vigtige, og ikke de enkelte kasser. Så jeg tror, at i stort set alt det, vi laver, begynder vi at tænke mere systemisk. Ja. Desværre er vores forvaltning stadig opdelt i siloer, og vores uddannelse. Det er jo det, der som Søren frustrerer mig. Apropos immunforsvar, så er det kommet for første gang en Stanford-evaluering, der viser, at fermenterede fødevarer, de har en vis indflydelse på at hjælpe dit immunforsvar. Og det har man jo vidst i årtusinder. Man har bare ikke kunne bevise det. Nej. Og det er lidt der ved hænder, at vi mennesker, vi har en stærk intuition, men der skal nogle systemiske sammenhængskræfter til at få det ud over rampen. Jamen det er jo det samme, altså folk går rundt og siger, at primitivt samfund livet i harmoni med naturen. Gud gjorde de ej. De brugte naturen altså for alt deres behov. Ja. Men de var så tæt på, altså de interaktioner, de havde med den natur, at de var nødt til at forholde sig til det, og enten plante nye træer, eller lave en offering til guderne, eller hvad de nu måtte gøre. Jeg tror, der blev slået alle de dyr ihjel, man kunne overhovedet komme i nærheden af. Jo, men så opdagede man, at det her har en effekt, og så er vi nødt til at regulere det. Ja. Men vores problem i en globaliseret samfund er, at vi ser ikke det barn i Bangladesh, der laver vores tøj.